Et produkt er et håndgribeligt tilbud, som kan tilfredsstille kundens behov, og der indgår en række elementer i produktet, og det drejer sig om noget emballage, sortiment, kvalitet og mærker og service, som vi så vil komme ind på et senere tidspunkt i vores PowerPoint. Ja, vi skal starte med klassifikation af produkter, og når man ser på fysiske produkter, så skelner man mellem kortvarige og langvarige produkter. Og de kortvarige produkter kan bruges nærmest, mens man køber dem, som mad og fødevarer, sodavand og creme og shampoo osv. Og de langvarige produkter, de kan bruges i lang tid, som f.eks. græsslåmaskiner eller mobiltelefoner, møbler osv. Så kommer man ind på konsumentmarkedet, og der findes dagligvarer, udsalgsvarer, specialvarer og digitale produkter. Og dagligvarer, det er f.eks. mælk og brød og tandpasta, som ting man kan købe i supermarkedet. Og udsalgsvarer, det er ting, man lidt sjældnere køber, som man overvejer lidt mere, f.eks. som nyt tøj eller møbler eller sådan noget. Og så er der specialvarer, som købes i specialbutikker, som krydderier eller sådan noget. Og så er de digitale produkter, det er så f.eks. software eller mobiltelefonsabonnementer eller film eller musik på nettet. Når vi snakker emballage, er der mange forskellige formål, som forbrugeren og mellemhandlere sætter pris på. Emballagen skal kunne vække kundens opmærksomhed og virke attraktivt for kunden. Emballagen skal desuden beskytte produktet mod lys og varme og kulde og bakterier, og skal gøre sådan, at produktet ikke går i stykker. Emballagen skal fortælle informationer omkring produktet, såsom hvor lang tid et produkt kan holde sig, varedeklaration, eller om hvordan produktet skal virke. Mange produkter forbruges over tid. Når en liter mælk er åbnet, skal den kunne lukke igen, for at der ikke skal komme bakterier i, og for at den ikke skal gå i forrådnelse, så det skal emballagen også kunne. Snakker om et produkt, så ser man også på kvaliteten i produktet. Man ser på den funktionelle kvalitet, smagsmæssige og imagemæssige kvalitet. Og den funktionelle kvalitet, det er, hvordan produktet det bruges, om den ligesom kan det, den skal. Og den smagsmæssige, det er, hvordan det ser ud, altså med farver og former og design osv. Og det imagemæssige, som man også kalder den psykologiske kvalitet, det drejer sig om, hvad for en image eller prestige, der er ved at købe produktet eller have produktet. Vi ser også på service. Man ser på service før køb, under køb og efter køb. Og hvis vi tager som et eksempel køber en bil, så service før køb, det kunne være en prøvetur af bilen. Og under købet, det kunne være, at bilsælgeren giver forslag til, hvordan man kan finansiere bilen, eller hvordan man kan holde bilen. Og service efter køb, det er så for eksempel eftersyn, eller hvad det hedder, af bilen. Hvad hedder det? Ja, eller når bilen er leveret til kunden, som har købt den. Ja, ser på et produktsortiment, så ser man på en sortiment dybde og en sortiment bredde. Og hvis man ser på dybden, så kan det enten være et flat sortiment, eller det kan være et dybt sortiment. Og hvis det er flat, så er der få varianter af produktet, og hvis det er dybt, så er der rigtig mange varianter af produktet. Det kan for eksempel, hvis det er dybt, så kan det for eksempel være hos en fiskehandler eller en ostehandler, der er mange forskellige ting af det samme produkt. Og hvis man ser flat, så er det måske 7-Eleven eller sådan nogle små butikker som kiosker, som kun har en af hver. Så er der sortiment dybden, det kan være smalt eller bredt, og hvis det er smalt, så har man ikke så mange varer på hylderne, eller forskellige varer på hylderne, og hvis det er bredt, så har man rigtig mange forskellige varer på hylderne. Slides vil vi komme ind på markedsføring under eget mærke og markedsføring under fremmed mærke. Et mærke var et produkt, der udbydes i et ensartet kvalitet, kvantitet og emballage og under samme navn i et større markedsområde. Et mærke var forbundet med en ensarthed og derved genkendelighed hos kunderne. Kigger vi på mærketyper, så er der nogle punkter, vi skal komme ind på. Det første punkt er et paraplymærke, og et paraplymærke er et mærke, som virksomheden bruger for alle sine produkter. Det næste punkt er varegruppemærke, og et varegruppemærke er et mærke, der benyttes for en hel varegruppe. Det næste punkt er line extension, og i line extension der udvides virksomhedens produktlinje, og virksomheden benytter sig i at sælge nye varianter inden for samme varekategori. Det kan fx være Carlsberg. Carlsberg startede med en øl, nu er de udvidet til at sælge cider og sodavand også. Brand extension.
Der udnytter virksomheden et stærkt brand ved at tage andre produkttyper ind i de oprindelige sortiment. Det kan vi tage udgangspunkt i Abercrombie. Abercrombie startede med at lave tøj, men har så senere hen udviklet en parfume, som de så sprayer på deres tøj. Og det har de så gjort ved, at folk så også, hvis de kan lide parfume, kan så komme ind og købe dem i deres butik. Ja, så er der markedsføring under fremmed mærke. Og der snakker vi om handelsmærker, private labels, og så snakker vi om licensmærker. Og et handelsmærke, det er et produkt, der sælger under detailkædens navn og mærke. Og det er for eksempel for Coop, som sælger en masse handelsmærker. Og så er der licensmærker. Det er for eksempel, hvis nogle andre producerer produktet, og så nogle andre sælger det. For eksempel, at der er en anden virksomhed, der laver tøjet for Disney, og så sælger Disney det, og de er licensgiver, så derfor kommer det til at hedde Disneys mærke. Det næste punkt, det er branding, og branding, det er en proces, hvor virksomheden de træffer en masse beslutninger, for hvordan deres virksomhed og deres logo og navn og det hele, det skal markedsføres. På den måde vil det skabe en symbolsk merværdi for virksomheden, hvis de brander sig ordentligt. Så er der en PLC-kurve, som også er kaldet produktets livscyklus. Man ser på udviklingsfasen, introduktionsfasen, vækstfasen, modningsfasen og nedgangsfasen. Og som man kan se på kurven, så starter et produkt i udviklingsfasen, og alt efter hvordan det markedsføres osv., så går det ligesom nedad i nedgangsfasen til sidst.